Sunteți cel mai longeviv actor în viață pe o scenă de teatru și acest certificat este de la Cartea Recordurilor. Suntem mândri și onorați că am putut să facem acest lucru pentru un așa mare actor. Radu Belligan er blevet optaget i Guinness rekordbog som den ældste aktive professionelle teaterskuespiller. Cel mai mare actor pe care l-a dat școala românească de teatru și cel mai important actor al lumii astăzi, când împlinește 95 de ani și o zi. Den 95-årige rumæner har 330 gange optrådt i rollen som Leon Sangpe i stykket Egoisten på Nationalteatret i hovedstaden Bukarest. Efter at have optrådt søndag aften, en dag efter sin fødselsdag, fik han overrakt beviset på, at han nu er den ældste aktive teaterskuespiller. Dați-mi răgaznic să pot să vă spun cât de mult vă iubesc, pentru că voi m-ați făcut ceea ce sunt azi. N-am niciun merit. Sunt rezultatul faptului, a iubirii pe care mi-ați arătat-o atâta nimerit, atâta ani. Titlen blev en realitet den 29. november, da Belligan var 94 år og 350 dage gammel. Belligan studerede i sine unge dage jura og filosofi og brugte sine legater på at betale for teaterskolen. Han fik sin debut på De skrå brædder i et stykke af Dostojevskij for over 75 år siden. Den erfarne herre har haft roller i mere end 80 teaterstykker og 30 film, og har også tidligere været direktør for Nationalteatret i Bukarest.